Hej og velkommen til Vibekes 5 minutter, som også i dag handler om ADHD, autisme, og i denne her runde samler jeg på gode råd, og i dag skal det være om struktur. Vi hører så tit, at du skal sørge for, at der er den rigtige struktur omkring dit barn, og nu har jeg bare samlet nogle gode råd til det. Strukturen er der både fysisk, hvor er mit legetøj? Er det i kasser ude på gangen med piktogrammer på? Er det hulter til bulter på mit værelse? Hvordan er det bedst for jer at have det, men sørg for, at der er et system? Og her kan jeg virkelig anbefale piktogrammer eller billeder af legetøjet uden på nogle kasser. Fordi hvis man er lidt stresset, kan det godt være lidt svært at finde på, hvad man skal lave. Men så nogle billeder, de på en eller anden måde kan de aktivere legen. Tag et billede af barnet, der leger med det her legetøj, og sætte det uden på kasserne. For eksempel ude på gangen. Så at man tager den kasse ind, man vil fordybe sig i, og går ud og bytter. Det gør det også nemmere at gå ud op, vil jeg bare sige, at der er billeder på. Men sørg for at have en helt fysisk struktur. Og det kan også være piktogrammer for, hvad er det, vi skal i dag. Hvad er det, vi skal i ferien, eller hvad det nu kan være, som er vigtigt for jer. Så er der kalenderen, og det kan være en madplan. Hvis du nu har spise issues, så kunne det være en madplan, hvor der er et billede af et kyllingelår om mandagen, og en steg om onsdagen, og en pølse om torsdagen, hvad det nu kan være. Så der heller ikke er den der dialog, og måske også et skænderi omkring, hvad skal vi spise, hvorfor skal vi det, det gider ikke have. Men når ja, det står på planen, det er sådan, det er. Vaner. Sørg for, at det er klart og tydeligt, hvornår må man spille iPad, hvornår må man lege, hvornår må man se film, og hvor mange timer ad gangen. Så I skåner jer selv for den der dialog, der hurtigt bliver en, åh, jeg vil bare, og du må ikke. Men at du kan lige kigge over på sedlen derovre, der står, at det må du igen kl. 12. Tag byrden af, at familien skal diskutere det her hele tiden. Det gør det også meget nemmere at være en forskellig far, mor, søster og bror med forskellige holdninger, fordi vi har en plan, og den skal vi bare lige holde. Snakker jeg jo tit om belønninger. Når man ikke har det store empatiske drive, så er det vigtigt, at det kan betale sig på en eller anden måde. Fordi at han rydder ikke op på sit værelse for min skyld, men måske rydder han op på sit værelse for at få en slikpind. Så sørg for, at der er nogle gode vaner, så at den der struktur og orden også kan blive holdt. Det kan godt være sjovt at rydde op. Man kan for eksempel finde et stykke musik, som tager 10 minutter. Et sjovt stykke musik, eller noget barnet er med til at vælge. Og så spiller man det musik, og i det tidsrum, der skal man kun rydde op. Man må ikke snakke, man må ingenting, man må kun rydde op. Man må gerne synge med, måske. Finde på noget sjovt. Og så hvis man ikke bliver færdig, så er det ærgerligt. Så må man tage musik igen til aften, måske, eller et eller andet. Hvor tit der er noget behov for det. Men have sådan et stykke oprydningsmusik. Lav en sang selv, måske, eller et eller andet. Så tænker jeg et ord som husk. Husk nu at tage bukser på. Husk nu, vi skal hjem til farfar. Husk nu. Ordet husk indikerer, at du kan jo ikke huske, så derfor er jeg nødt til at minde om det. Og det kan godt slå hårdt, hvis man får 10 husk nu om dagen. Læreren siger, husk nu dine bøger, husk nu bananhuset, husk nu dine bukser, husk nu din gymnastikpose. Så er det faktisk 10 gange om dagen, man får at vide, du kan jo ikke huske, jeg skal gøre det for dig. Så hvis man i stedet for lige kan tviste den lidt, og så sige, i stedet for at sige, husk vi skal hjem til farfar, så sige, farfar glæder sig til vi kommer. I stedet for at sige, husk at tage bukser på, så sige, jeg er spændt på, om du tager de blå eller sorte bukser på. Jeg er spændt på, om du selv kan knap i bukserne i dag. Et eller andet. Men prøv at tviste det lille ord husk, så ikke man bare bliver bombarderet med. Du kan jo ikke huske, jeg skal gøre det for dig. Og så er der jo, vi er jo alle sammen sådan, at vi holder jo den struktur fuldstændig, som vi planlægger. Nogle gør måske, jeg kan ikke altid. Så går det lige rigtig godt. Og så lad os bare lige bryde strukturen lidt. Og så er vi altså næsten alle sammen. Alle dem, jeg kender, er i hvert fald sådan. Og der tror jeg bare, det er rigtig vigtigt, at man sætter ord på, hvorfor man bryder dem. Så jeg ved godt, du er skærmfri nu, og du skulle slukke. Men den boss har du kæmpet så længe med at slå, og du er tæt på. Så vil du være, jeg giver dig et kvarter til. Eller jeg giver dig en halv time til. Men sæt ord på det af to årsager. Den ene er, at du viser, du har stadig styr på det. Du har stadig styr på strukturen. Der er stadigvæk nogle faste aftaler, man skal læne sig om af. For den anden ting, øger det barnets bevidsthed omkring det der med, når jeg vil have en aftale, og nu ændrer vi den, når vi ændrer den, fordi mor siger, jeg kan, måske. Eller hvad det andet, du nu får sagt det. Og så vil det sidste, jeg lige vil nå at sige, inden mine 5 minutter er gået, det er, opfind systemer sammen. Tit som voksne, så har vi den her tilbøjelighed til at gøre det for barnet. Så kommer vi med den færdige serie af piktogrammer, eller vi kommer med den færdige kalender, eller vi har lavet alle kasserne til legekasserne.
Man gør det sammen med barnet. Det giver for det første ejerskab. Og for det andet, så giver det dit barn noget værktøj til at kunne gøre det selv resten af sit liv. Og det er et vældig værdifuldt værktøj. Og det var mine 5 minutter. Tak for i dag.